Fra 2023 har Republikken Cyperns økonomi vist tegn på opsving efter at være blevet ramt af den globale covid-19-pandemi. Landet har ifølge den internationale valutafond, IMF, oplevet en gradvis stigning i den økonomiske aktivitet og beskæftigelsesfrekvensen. Turismesektoren, som er en vigtig bidrager til landets økonomi, har imidlertid haft det svært som følge af pandemien og står fortsat over for udfordringer. I marts 2023 underskrev Cypern og New Jersey National Guard en partnerskabsaftale om at fremme økonomisk vækst og udveksle oplysninger og ekspertise mellem de to enheder. Denne aftale kan potentielt føre til yderligere økonomiske fordele for landet. Cypern har også taget skridt til at tiltrække udenlandske investeringer, herunder ved at tilbyde incitamenter til investorer såsom skattelettelser og subsidier. Regeringen har også gennemført reformer for at forbedre erhvervsklimaet og mindske bureaukratiet. Hvad angår specifikke industrier, forventes energisektoren at spille en vigtig rolle i landets økonomi i de kommende år. Landet har betydelige naturgasreserver og har udviklet sin energiinfrastruktur med planer om at blive knudepunkt for energi i det østlige Middelhavsområde. Den igangværende krig i Ukraine kan have en vis indvirkning på Republikken Cyperns økonomi i 2023, om end i begrænset omfang. Virkningen forventes primært at være indirekte, da Cypern ikke har direkte økonomiske forbindelser med Ukraine. Da Cypern imidlertid er medlem af den europæiske union, EU, kan eventuelle økonomiske følgevirkninger af Ukraine-konflikten, som påvirker EU's økonomi i bredere forstand, også indirekte påvirke Cypern. Et område, der kan blive påvirket, er turistsektoren, som bidrager væsentligt til Cyperns økonomi. Hvis Ukraine-konflikten resulterer i et fald i turismen i Europa, kan Cypern også opleve et fald i antallet af turister og de dermed forbundne indtægter. På den positive side har nogle af analytikerne antydet, at Cypern potentielt kan drage fordel af Ukraine-konflikten, da investorerne søger efter sikre steder at placere deres penge. Cyperns status som et stabilt og sikkert finanscenter i det østlige Middelhavsområde kan gøre det til en attraktiv destination for investorer, der ønsker at flytte deres aktiver ud af Ukraine. Samlet set har Republikken Cyperns økonomi haft udfordringer i de seneste år, men landet har taget skridt til at fremme den økonomiske vækst og tiltrække udenlandske investeringer, og det forventes at fortsætte med at komme sig i 2023. Thank you.